Hej og velkommen til en lille præsentationsvideo af mine abonnementsordninger på det her hedder CSLive.dk. Mit navn er Ejner Isensen, og jeg har lavet det lille firma, der hedder CSLive.dk, hvor jeg prøver at hjælpe især folk over 50 med at anvende ny teknologi med lethed. Så introduktionen til dagens program, den kan I se her. Introduktionen til abonnementerne, og der er et par forskellige at vælge imellem, hvis man har brug for det. Der er to, der hedder hurtighjælp, og det er en til 199 og en til 299 kroner om måneden inklusiv moms. Og så har jeg lavet et klippekort på 5 klip til 999 kroner, og så kan man også få hjælp til et eller andet, hvis man har et problem, og man vil snakke direkte, så kan man gøre det en til en på et Zoom-opkald på en time til 499 kroner, inklusiv moms. Og hvad alt det her det indeholder, det kommer jeg tilbage til her lige om et øjeblik. Men det er altså meningen, at man skal kunne lave et abonnement på månedsbasis eller årsbasis. Hvis man laver det på årsbasis, så får man 2 måneders abonnement i rabat. Når man først har oprettet et abonnement, så kan man ikke komme ud af det. Ja, det kan man fra den ene dag til den anden, hvis man vil det. Men man får ikke pengene tilbage, så man skal lige afgøre med sig selv, om det er månedsvis eller for et år, man betaler for. Men der er ikke det store i det, så man betaler for en måned eller et år ad gangen, og så bestemmer man selv, hvor meget man vil bruge det. Det abonnement, der hedder hurtighjælp til 199 kroner, anvend ny teknologi med lethed, det er overskriften for dem alle sammen. Og det er, hvis man har problemer med sin Mac, PC, mobiltelefon, tablet, software eller et eller andet problem, der lige pludselig opstår, og man har brug for hjælp. Det kan også være med sådan noget som MidiID, hvis man ikke kan komme ind på sin mail eller et eller andet, man står og har brug for hjælp til. Det eneste, vi hele tiden skal huske, hvis vi snakker om det med adgangskoder, det er, at jeg skal overholde GDPR-lovgivningen, så det er ikke ret meget, jeg kan, uden at de selv hjælper til og selv gør det, som jeg forstår, man skal gøre. Så der er en lille begrænsning der, men ellers er der ikke noget. Så er der maks 3 opkald til i det her abonnement per måned, og det foregår via telefonsupport, eller via Zoom, eller på Messenger. Det er de 3 muligheder, vi har, og man får 1 gange 1-1 superopkald med hver eneste måned i op til 60 minutter. Så det er bare at benytte sig af det, hvis man har brug for det. Den til 299, den udvider det hele en lille smule. Det er stadigvæk de samme ting, vi snakker om, man kan få hjælp til. Mac, PC, mobil, tablet, software, printer, alt, hvad der kan gå galt, og man har brug for en livline, der vil jeg hjælpe, hvis jeg kan. Og igen er det via telefonsupport. Der er den forskel imellem dem her, at der er 4 opkald per måned til 299 kroner om måneden, og så inkluderer det 2 gange Zoom 1-1, hvis man har brug for det. Så det er en af de forskelle, der er, men ellers er det det samme. Til dem, der ikke lige synes, at abonnementsordningen er den bedste løsning, der har jeg lavet et klippekort, hvor man til 999 kroner inklusive moms kan få 5 klip. Og det her vil altså sige 5 gange hjælp på en måned, og igen er det telefonsupport, det er på Zoom, og det er Messenger, og på Messenger, der er der en begrænsning på 30 minutter per opkald. Og i det her abonnement, der får man 5 Zoom-opkald med, altså 1 per klip, 1-1 i 60 minutter. Så det kan man så benytte sig af, hvis man har lyst til det. Så det er den måde, det fungerer på. Den sidste, det er, at hvis man ikke har brug for abonnementer og alt det her, og gerne vil have hjælp en gang imellem, så kan man gå ind og booke en tid i min kalender, og det her, det er et udklip fra min hjemmeside. Så ved at trykke på klik her, eller køb her, så kommer man direkte ind på min kalender og kan booke en aftale med mig i 60 minutter, og det koster et engangsbeløb på 499 kroner, der så skal betales forud. Så det er en anden mulighed for dem, der ikke mener, at de har brug for abonnementerne, men gerne vil have hjælp med et eller andet her nu. Så gør vi det på den måde i stedet for.
Og så er det sidste punkt, det er spørgsmål og svar, og hvis der er nogen, der har noget at spørge om, så kan I stille spørgsmålene i chatten eller på Messenger, der hvor I nu ser den her video, og så vil jeg prøve at svare så godt jeg kan på alle de spørgsmål, som I kommer med. Og da det er noget, jeg selv har lavet, så håber jeg, at jeg kan svare på alt det, I kommer med. Så still bare jeres spørgsmål, hvis I har noget, I gerne vil spørge om, så skal jeg svare på det med det samme, eller så hurtigt, som jeg ser det i hvert fald. Det var alt i denne her lille præsentationsvideo. Jeg har ikke mere i den her omgang, men er der noget, I gerne vil spørge om, så tag fat i mig, eller skriv et spørgsmål i chat eller i beskrivelser, alt efter hvor I ser den her video henne, og jeg svarer efterhånden, som jeg ser det. De ting, I spørger om, og så svarer jeg med det samme, når jeg ender og kigger på det. Så tak for nu, og på gensyn, jeg håber, at det er noget, I kan bruge til noget af det her, og jeg håber, at vi vender tilbage til det på et senere tidspunkt. Til alle jer, der kan bruge det, så håber jeg at høre fra jer i chat, eller hvor I nu vil gøre det hen. I kan også skrive en mail til mig på kontakt@cslive.dk. Og det er også nogle ting, I kan finde på min YouTube-kanal og under mine oplysninger der, hvor I nu går ind, om det er på i eller om det er på Facebook, YouTube eller hvor det nu er, I kigger. Så tak fordi I kiggede med. Håber vi ses. Det var alt for denne gang. Hej.